gør det ordentligt. Ja, det har jeg bevis på nu. Kom med. Du må gerne filme op. De kender jeg så meget i Danmark. Hvad så? Hvad? Ja, de har ikke noget at give sig til, land. Så giv slip. Glemt, du skal lave en hiv i mig. Det er helt væk, klar. Vi står kvinde, de kommer, eller? Hvis du stopper, så tager man ikke fast sådan her. Skal jeg lave mig her? Bestem dig. Hvis du har svaret, hva'? Ah! Hey, op til jer! Det gør jeg! Hold, hold! Må sådan behandle panserne! Stille, Mucha, mand. Lad være med det der, så. Mucha. Ned op til jer! Ned på maven med dig! Ned på maven med dig! Min hånd! Jeg kan ikke bytte sig på den der. Jo. Slap af den hånd. Tag ned med frisk min hånd. Slap af. Får du lige hånden, Jan? Så tag min hånd, ja. Jeg har fået gud min hånd. Det må have været på video. Det er en skid, jeg laver, men det stopper altså bare fem gange om dagen. Du har forstået min hånd. Du har forstået min hånd. Når du tager den der vest af. Vest? Den der. Det er jo ikke sjovt. De sætter ham ind i bilen. Hvad? Hvor tager de fat i ham? Kom tæt på, jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget at lave. Så de har fucket drengen. Hvorfor tager de hans mor? Hvorfor tager de ham og ikke de andre? Jeg ved det ikke. De keder sig for mig. Har de anholdt dig, eller hvad? For hvad? Jeg ved ikke, at vi står og griner for, om for kedsomhed. Ja. Det er det der nye politi. Lad være med til bort! Dig, jeg skal nok huske dig! Har du det? Ja, ja. Fuck! Lad være! Muris! Lad være, du har ført sådan der! Sådan der! Prøv at se din kollega, mand! Prøv at se din kollega engang! Lad være med til bort! Har du noget at lægge? Så slapper jeg ikke, hva'? Den skal i retten, 100%. Den skal i retten, den her. Så lad være til færdig i mig, for helvede! Lad være til færdig i mig! Lad være med til færdig i mig! Nu bliver du her, du skal ikke have! Jeg glemmer ham, lad her! Slapper du af? At du finder det! Slap af! Der skal ikke slippe på ham, for helvede! Du er næste, der spørger dumme, det er ikke mig, det er dig! Så slip ham, så slap han af, mand! For helvede, det fatter det ikke, Laja! Men du skal tige stille! Det fatter det ikke, mand! Det er ham der, han... Lad være med til færdig, ham så! Hvorfor siger du det til mig? Sig det til kollega! Det er ikke godt, at du kan gå fart, jeg kan give os! Hvad fuck skal jeg gå? Spytter jeg! Spytter jeg! Ja, du gør så! Ja, fordi kommer til, så spytter jeg! Jeg spytter ikke, vi kommer bare ud af min mund! Er du rolig igen? Det er dig, der skal være rolig, det er ikke mig! Jeg spørger dig, om du er rolig igen. Du skal være rolig, så er jeg rolig. Og de har også ødelagt hans halsskade, det har vi på video også. Det koster hvad? Os. Hvad? Er du rolig igen? Er du rolig, så er jeg rolig. Jeg er helt rolig. Er du rolig? Ja, er du rolig? Det er årets joke, mand. Ja. Du kommer lige med en tur i en politistation, så kan vi lige snakke om det her, uden dine venner, de står her. Hvorfor? For hvad? Hallo, jeg er fejl. Hvem for hvad? Ja, du skal lade være med at råbe og skrige af politiet. Stik af fra, så gider det ikke. Nu putter jeg lige din halsskade ned i din pung.